For de vil vel ikke bilde mig ind, at beboerne i deres gade, det er engle. Nej, det er mennesker. Det er de små i samfundet. Mennesker, der lever på livets skyggeside, der hver dag hæderligt kæmper for at holde sulten fra døren. I 8 år er gået de gader, og jeg kender beboerne, hver en. Selvfølgelig sker der dagligt små lovovertrædelser, det gør sig. Men hvad herregud, når man nu kan ordne det med et venligt sind og et lyst smil, hvorfor så ikke det? Og siger det, jeg har mange gange taget en fyr i kraven, og med et par borgerlige ord sat ham over på den rigtige side af lovens plankeværk. Og det synes jeg er bedre end sætter ham i spjældet. Hvis de tiger stille? Nej, jeg vil ikke, for nu er jeg vred. De siger, jeg er en dårlig betjent, men jeg siger, at de er en dårlig politiassistent. De kender ikke mennesker. De kender kun paragrafer og love. De er ikke anden for læst bog om en bleg næse juristsnude. Det siger jeg. Er Bødes, Peter, Olaf, Karl, Christian, Frederik, Wilhelm, Theodor, Nikolaj, Basse.